Altså, min morfar har spillet guitar, siden han var helt ung. Så kan jeg huske til, jeg tror jeg var 3 år til juleaften, altså var jeg 2, det kan jeg ikke huske, hvor jeg fik sådan et plastik mikrofonstativ, sådan et, hvor man kan trykke på en knap, og så klapper de eller et eller andet, og så fik jeg dem alle sammen til at samle sig rundt om mig, og så sang jeg Smuk som en stjerneskud med Brødrene Olsen, og efter det så siger min morfar til mig, Julie, du skal nok blive sangerinde en dag, og lige sådan der har det bare sådan siddet fast, så når folk har spurgt mig, så har jeg sagt, jamen jeg skal være sangerinde. Og så spiller jeg musik. Jeg synger, og jeg spiller guitar og klaver. Og alt, hvad jeg kan komme til at prøve at spille. Jeg går på musikskole en gang om ugen. Og så elsker jeg at optræde, og jeg elsker at vise, hvad jeg kan. Og hvad kan du? Hvad er det der oplæg til? Var det bare tilfældigt, du tog lige inden omkvædet der? Fordi den blev lidt... Så kørte vi over til Aarhus og mødtes med Jonathan. Så han fandt ud af, hvad det var egentlig, han ville med min musik og med min sang. Du stresser den lidt mindre. Og så efter det, så vi bare mødtes flere gange og skrevet sammen. Og lægger flere videoer på YouTube og øver. Og så er han vist blevet noget, en form for manager, kan man godt sige. Camille, når du synger Surprise de 2 gange. No worries. You can get erfar. Surprise, surprise. Never something like. Tæt på. Damn it. Kom igen. Vi ruller på stykket. I dag har jeg været i studio, hvor jeg har indspillet 2 sange. I morges, der forventede jeg, at det ville blive meget sjovt, og det ville blive sådan meget hårdt og helt slidende og sådan noget. Men det er virkelig, virkelig sjovt, og det går virkelig hurtigt, og jeg kunne blive ved i mange flere timer endnu. Selvom jeg selvfølgelig er træt og udmattet, men jeg kunne sagtens blive ved endnu. Sagtens. Det er virkelig, virkelig sjovt. Daniel, så spørgsmålet bare om, altså, nu driller den her mikrofon. Det synes jeg fandme også, det er. Så er der noget.